Hvad har det betydet for dig at tage BodyTT kropsterapeuddannelsen? Det er super intens undervisning, og så er det i meget små hold, hvilket tiltrækker mig, fordi så kan man virkelig få lov til at gå i dybden med det, man arbejder med. Jeg kom ud med en følelse af lidt selvtillid og selvtilfredshed. Jeg kan ikke vente med at komme i gang nu. Så alt i alt, så synes jeg, det var en rigtig, rigtig god oplevelse. Og nu er jeg jo behandler, så nu glæder jeg mig selv til at komme ud og gøre en masse andre mennesker glade. Det er faktisk at starte her hos BodyTT kropsterapeuddannelsen. En fantastisk rejse og uddannelsen, jeg har fået i hænderne nu. Jeg har fået nogle effektive værktøjer, jeg har prøvet kræfter både jamen, på mig, Daniel, på mig selv. Daniel, han er både sød og virkelig sjov, og så synes jeg bare, han er mega kyndig. Men her har jeg virkelig følt, at der har været tid til det enkelte, så det har jeg været rigtig glad for.